Fordelen ved at bo, som jeg bor, vi bor i en etværelseslejlighed, og det er jo ikke særlig stort, men uh, location, location, location. Der er, vi bor lige på Trøjeborg, som er et område, der ligger tæt på universitetet, og tæt på vandet, og tæt på uh, downtown Aarhus. Det betyder, at uh, man kan få lidt efter man har siddet og læst indtil kl. 12 dagen efter. Så skal jeg, jeg skal kun op et uh, kvarter, halv time før jeg skal møde.